fra hovedindgangen Nørre Havnegade kommer vi ind i den store mellembygning, som indeholder trappen, som er forbindelsestrappen til alle niveauerne i Multikulturhuset. Ind i børnebiblioteket, som er den underste del af det gamle pakhus, ser vi hele den gamle eksisterende tømmerkonstruktion. Børnebiblioteket har desuden også mulighed for at gå ud til et orangeri, som vender ud mod Alsund. Her foran café-delen vil der blive indrettet borde, hvor der er mulighed for at få noget at drikke og spise. Vi står nu på det, der bliver caféens udeserveringsareal. Der er bygget sådan nogle store terrasseplateau. Arealet herude, det vil jo kunne blive brugt til at sidde og få sin kaffe. Derudover så bliver der en plads, hvor der er mulighed for at holde nogle forskellige arrangementer på. Vi går nu ind i den nye sal. Salen bliver et samlingspunkt i Multikulturhuset. Det bliver sådan, inde i salen her er der plads til 170 mand, og på enden her, der vil der blive mulighed for at sætte en scene op, samt filmlærrede. Går vi videre herover, kommer vi ind i et tilstødende udstillingsrum. Den er egentlig lavet som et stort, højt, hvidt rum, som er beklædt med nogle plader, hvor der er muligheder for at sætte skruer og søm i og lave alverdens forskellige ophængningsmuligheder herinde. Hernede fra caféområdet har vi en stor trappe, som svinger op omkring rotunden, som er ovenover caféen. Heroppe der vil der blive mulighed for at sætte sig med computer, der bliver lavet borde rundt langs rundingen, og der vil være forskellige sædearrangementer heroppe. Det tyske bibliotek er den midterste etage i det gamle pakhus. Igen der ser man, hvordan den gamle tømmerkonstruktion er blevet bevaret, og man har faktisk fjernet et etagedæk for igen at give det dobbelt højde. Vi er nu i den øvre del af biblioteket, og det er det, som vi kommer til at kalde for voksenbiblioteket. Hvis vi ser herover, så er man faktisk kommet op af den trappe, som smyger sig hele vejen rundt om rotunden, og så bliver der simpelthen indrettet med bogreoler i hele området heroppe, samt sædegrupper ved de store vinduespartier, hvor man igen har en fantastisk udsigt. Kunstskolens atelier her er indrettet på en måde, så det faktisk kan fuldstændig mørklægges. Der bliver projektorer her, og så kan man se ud mod den gamle del af byen, hvor man er i fuld gang med at renovere og også lave de nye torvmiljøer, samt over mod Mariekirken. Det var så slut på rundturen i det kommende Multikulturhus, og så kan vi kun sige, at vi glæder os til at byde jer velkommen i den virkelige verden omkring starten af november.